I forbindelse med helhedsplanen sammenlægger vi boliger i nummer 5 og 17, så der skabes større og mere rummelige boliger med elevator. Det betyder, at flere lejemål i de to opgange må nedlægges. Her vil være nogle permanente flytninger. Skal I flytte permanent, tager vi fat i jer cirka et år før flytningen. Her vil vi have en personlig samtale med jer hver især, hvor vi vil lytte til jeres ønsker til en ny bolig. Vi vil så vidt muligt imødekomme jeres ønsker og behov, og som udgangspunkt finde en bolig, der er tilsvarende den, som I flytter fra. Bor du i nummer 5 eller 17, hvor omdannelsen skal ske, så yder vi flyttehjælp. Det vil sige, at vi tager fat i et flyttefirma, der kontakter jer og får flyttet jeres ting over til jeres nye bolig. I vil selv skulle pakke jeres ting i boligen, men herfra kommer flyttefirmaet og flytter jeres ting til den nye bolig. Det vil ikke koste jer noget, når det er inden for samme kommune. Der vil være midlertidig genhusning for de resterende beboere, da I skal have nyt badeværelse. I genhuses i møblerede lejemål og skal derfor kun medbringe personlige ejendele. Senest 6 uger før genhusningen finder sted, kontakter vi jer med yderligere information om den midlertidige genhusningsbolig.